Her er mit bud på en klassisk juleand. Jeg har valgt en god stor and, krydret med salt og peber, renset den indvendigt. Indmaden har jeg hakket op, sat ind i en brædepan med vand, 220 grader ind i ovnen. Jeg fylder kræet her med æbler, svisker og løg, som jeg har krydret med salt og peber. Man kunne også komme lidt ekstra, lidt krydderurter eller lidt appelsinskal i. Nu har vi bare taget den helt almindelige klassiske version. Jeg lægger forsigtigt anden på min rest og giver den 3 kvarter på 160 grader. Derefter vender jeg anden rundt og giver den 1,5 time igen med 160 grader, og så tager jeg den ud og lader den hvile. Det er ret vigtigt, at den får lov til at hvile, i hvert fald lidt over 1,5 time.